Hej sammen og velkommen til min kanal. I dag der skal jeg vise jer min udgave af naan. Naan det er en rigtig lækker opskrift på fladbrød. De bliver lækre og luftige, og de er fleksible. De kan bruges som brød til at dyppe i en lækker karryret eller andre gryderetter. De kan også bruges til at rulle med lækkert fyld, f.eks. kebab, dressing og salat, hvad man nu har lyst til. Det er virkelig lækkert brød. Mine opskrifter er lidt anderledes i forhold til de originale opskrifter på naan. Normalt så laves naan med gærdej, og det gør altså, at dejen den skal hæve i lang tid, før den er klar og til at blive brugt. Det trin det fjerner jeg fra min opskrift. Jeg bruger ikke gær i min dej, og det gør altså, at du kan bruge dejen med det samme, rulle ud og stege. Du skal ikke vente på, at dejen den bliver klar. Den får stadigvæk sine lækre luftbobler, skøn smag, og den er stadigvæk lige så fleksibel. Og jeg synes, det er en dejlig, nem opskrift og lige til at gå til. Ud af den her opskrift der får du ca. 10-12 naan, og det er ret mange, hvis man kun er få mennesker. Men du kan nemt fryse dem ned, lade dem tø op, og så lige lune dem i en 4-5 minutter i ovnen, og så er de lækre, fleksible og stort set ligesom nybagte. Jeg bruger en rørmaskine for at gøre det nemmest for mig selv. Hvis du ikke har en rørmaskine, så kan du også sagtens røre den sammen i hånden, der skal bare lidt armmutter til. Jeg har allerede målt min mel op, og alle ingredienserne til de her lækre brød, de er nede i min beskrivelsesboks. Der skal I bare gå ned, og så står hele ingredienslisten der. Men mel er målt op her, så tilføjer jeg noget bagepulver. Og noget natron. Noget salt. Det giver jeg bare lige et hurtigt bland med min måleske. Så tilføjer jeg min yoghurt, og jeg kan godt lide at bruge græsk yoghurt, 10% fedt. Alt hvad der mangler nu er lidt vand, og så skal det her sådan set bare røres sammen til en rigtig lækker og fleksibel dej. Note til mig selv, brug lige en dejkrog, jeg kom til at tage kogspaden. Fejl laves der altså en gang imellem, også herhjemme. Men jeg skifter lige ud til en dejkrog i stedet for, og så fortsætter jeg med at ælde min dej. Jeg har tilføjet min dej ud på mit bord med en lille smule mel. Jeg lader det bare lige en smule sammen. Det er ikke fordi, det behøver at være ret meget, det gør. Så det skal bare lige samles. Nu skal dejen skæres ud i en 10-12 stykker. Her skal dejen rulles ud, og den skal rulles ret tyndt ud. Så 10-12 stykker, det svarer til cirka til, at dit brød det bliver på størrelse med bunden af en stegepande. Så er det nu, man bare lige vurderer, hvor store de forskellige klumper er, eller hvad man vil sige. Så alt nogenlunde bliver samme størrelse. De bliver selvfølgelig lidt rustikke, og sådan er hjemmelavet madlavning. Den her dej, den kan ikke stå i mange timer, selvom der ikke er gær i, fordi at bagepulver og natron begynder at arbejde med det samme. Så det er faktisk bare med at få rullet dejen ud og få dem stegt, for så kan du nemt gemme brødene til senere. Brødene kan også sagtens holde sig i en pose til dagen efter, bare de hurtigt bliver lunet i ovnen. Og de kan som sagt også fryses. Så det er bare at komme i gang. Nu er jeg til at rulle de her basser ud. Først jeg gør, det er lige at gøre en portion dej lidt rundere.
lige form den til en lille fin bolle. Sådan der. Lige lidt mel på. Vi vil helst ikke have, at der er noget, der klistrer. Man kan faktisk allerede begynde, jeg ved ikke, om I kan se det på kameraet, men der begynder allerede at komme små luftbobler i dejen, og du skal altså ikke være bange for at bruge en kagerulle her, fordi de vil stadigvæk komme, når du steger dem på en varm pande. Så vær ikke nervøs for at ødelægge luftboblerne, når du ruller din dej ud. Jeg vender den hele tiden for nogenlunde at bevare den runde form, men det behøver ikke at være helt perfekt rundt. Det kommer de her bestemt heller ikke til at blive. Du skal selvfølgelig også passe på ikke at få for meget mel på, når du ruller dem ud. Men det er virkelig en god og tynd dej, du skal lede efter, når du ruller dem ud. Bare lige et par millimeter tykt. Nu synes jeg, at den her den er rullet rigtig fint ud. Og det samme gør jeg faktisk bare med de andre. Og så skal vi stege dem herefter. Normalt så vil jeg begynde at stege den her, imens de andre de bliver rullet ud, så det gør jeg selvfølgelig bare derhjemme. Men fordi jeg filmer den her video, så får jeg selvfølgelig rullet dem alle ud først, før jeg begynder at stege. Jeg er nu klar til at stege min fladbrød, og det er vigtigt med en rigtig god varm pande. Der bliver stegt et brød ad gangen, og jeg tilføjer en lille smule olie til panden. Jeg har ved siden af mig noget bagepapir er klar, hvor I ligesom kan lægge brødene over på, efterhånden som de bliver klar. Hvis de ikke skal serveres lige med det samme, så kan du også vælge at have dem i et rent viskestykke, så de ligesom holder på varmen, og så ligesom gemme dem derind i. Du kan også bare lade dem køle helt ned og fryse, hvis du først skal bruge dem senere. Min pande begynder at ryge lidt, og det betyder, at den er ved at være klar. Så er det bare på med mit bladbrød. Og så skal den ellers bare blive god film på den ene side, så den bliver til at vende rundt og blive god film på den anden. Man kan allerede se alle de lækre luftbobler, som kommer i brødet. Det er virkelig vigtigt, at panden her den har en god varme, så luftboblerne virkelig får mulighed for at vokse i den her dejlige varme. Og når den så bliver god film, så er det bare at vende rundt. Og prøv lige at se, hvor flot den hæver op. Det er så virkelig lækkert. Ved du, hvor arbejder med så høj varmetemperatur her, så er du også nødt til at stå ved den konstant. Du kan ikke lige gå væk og lave noget andet, for så er der altså risiko for, at dit brød det brænder på. Allerede se her, hvor fint brød det er blevet, og det er faktisk klar til at komme af nu. Lidt mere olie. Så. Og et nyt brød. Og allerede igen, så begynder luftboblerne at komme, og jeg elsker altså bare at lave den. Jeg vil nu få stegt alle dem her, og herefter så er de klar til at blive serveret. Så er mine naan her blevet færdige, og de er bare så bløde, lækre, og jeg elsker bare, hvor fleksible de er.
Og kanten lige der, hvor den har ramt olien, den er også dejligt sprød. Mm. Jeg synes seriøst, det her brød, det er så lækkert. Og det er simpelthen så nemt at lave. Det er bare vigtigt at huske på at få en tynd dej. Hvis du får en tynd dej, og panden er god varm, så får du altså de her virkelig lækre, flotte luftbobler, som man virkelig leder efter i naan. Ja, og det smager så bare herligt. Mm. Hvis I prøver det her brød, så er alle ingredienserne selvfølgelig nede i min beskrivelsesboks, som altid, og I kan også læse opskriften på min blog i stedet for. Den linker jeg også til nede i min beskrivelsesboks. Jeg håber, I nyder videoen her, og jeg håber, I får lyst til at prøve den. Glem ikke at subscribe her, så I ikke går glip af fremtidige videoer. Hej hej!